Og action. God aften og velkommen til Monko TV igen. Det er mandag aften og klokken er 7:15. Jeg har lige set min sidste video, hvor jeg spiser aftensmad. Så det er i hvert fald en ny kameravinkel. Jeg kan stille mit kamera her og filme her. Det ser fint nok, men man kan altså ikke se stearinlyset, når det tændes. Yes, men jeg skal nok lige huske at tænde den lampe der, når jeg filmer her. Men det her er min officielle dag 20, min YouTube-channel. Så her som midnat, der har jeg faktisk bestået. Jeg har ikke købt noget 20 dage. Der var vist noget dag 1, at jeg købte for $1.2. Købt for 8-9 kroner på dag 1, eller dag 2 købte jeg på noget Eurotruck. Jeg købte noget scenery, noget ProMod scenery, og jeg skulle downloade, for det har jeg købt. Men det tæller altså ikke. Og det er derfor, jeg tænkte mig lige tage et par dage ekstra. Der er nok nogen, der skal huske, at jeg har sagt det på videoen. Men det gjorde jeg på dag 1 eller 2. Der købte jeg for 8 kroner. Men det tæller ikke, og jeg har ikke lyst til at fortsætte. Jeg har ikke købt noget som helst i butikker 20 dage. Og nu er påsken gået, og jeg har stadig min 13.000 på min opsparing. Og jeg har en lille smule lidt over 100 kroner på min bankbog. Jeg har 70 kroner, og jeg har simpelthen været nede og solgt flasker 5 gange, og jeg har 5 flasker, jeg skal sælge i morgen, så jeg tror, jeg har små 70 kroner i flaskepang. Jeg skal bare lige ned og købe for 100 kroner, eller lidt over 100. I morgen tirsdag i Netto, jeg skal have et toastbrød og ost og sandwichskinke. Og så skal jeg have en pose chips, og jeg skal have 2 mælk. Og så skal jeg have en plade chokolade til 8 kroner. Og så i kiosken, de har sådan noget blandet salmiaklakris for 10 kroner, så skal jeg have sådan 2 poser. Yes, det er det første, jeg køber. Det er, jeg køber de der 2 poser saltakris. For en 10, jeg skal nok ikke have 2. Men nu køber jeg bare 2. Jeg har ikke købt det. Jeg skal ikke spise 2 poser. Jeg skal ikke engang spise en halv. Min mave har ikke godt af det, nu har jeg slet ikke spist. Men vi kan sætte et kryds her. Anden påskedag, det er så dag 20. Men så i morgen går jeg Netto. Og min YouTube-penge kommer måske torsdag den 25. Der er lidt over 1900 på vej, men jeg smider 1000 kroner af op. 1000 kroner af dem. Over de 13, så jeg har 14. Og så skal jeg bruge nogle penge til noget andet. Så jeg har 500 kroner, jeg kan handle for. Når de der, men de kommer så nok først fredag. Men hvis min YouTube-penge er kommet fredag, så smider jeg lige de hurtige 1000 over min opsparing, og så vil jeg gå ned og tror, jeg vil købe de der 15 poser. Ja, jeg får altså først rigtig penge tirsdag morgen, så jeg skal altså ikke købe for 500 kroner alt muligt til weekenden. Så, men de der halve kilo pasta koster kun 6 kroner stykke, de der poser pasta, så det vil ikke blive mere end 100 kroner. Men det skal jeg altså bruge til min YouTube-channel her. Som 50 dage, som jeg tænker mig at starte mandag den 6. Jeg ved bare ikke endnu, om jeg gør det helt, fordi det går også an på, hvor mange penge jeg har. Jeg har lavet indkøbslister og alt muligt, men det er sådan noget helt andet noget end det her. Yes, jeg skal mindst have over 2.000, hvis jeg skal købe mad indtil 50 dage, fordi jeg skal ikke kun have mad, jeg skal også have toiletpapir, sæbe og alt muligt barberskum. Og jeg skal da også lige have for 200 kroner og slik. Jeg skal have 5-6 poser af de der saltakris en til. Ja, hvis jeg skal have sådan en lille pose 10 kroners blandet slik til en gang om ugen, så er det altså 70-7 uger. Så er det 70 kroner, jeg skal bruge bare på saltakris. Og jeg tror også, jeg vil have 2 poser af sådan nogle peberboys og få Netto til 15 kroner. Jeg skal da også lige have 3-4 poser chips, så jeg kan få bare en pose chips hver anden uge. Jeg vil også gerne have nogle colaer. Jeg vil også gerne have 10 colaer. 10 colaer koster 66 kroner. Det er 20 liter og sådan noget.
Jeg vil også gerne have en masse dansk vand. Det finder jeg ud af. Men jeg har faktisk en lille smule cola tilbage. Det er så også det sidste. Det her er postevand. Og der er en lille smule rødbeder tilbage. Der er 5 løg. Små løg. Så er der et helt pakke smør. Men der er sådan en helt bukost. Og så er der også, jeg kunne sagtens have fortsat. Der er remoulade, og så er jeg jo slet ikke gået i gang med det dåsepålæg nu her. Men jeg har ikke mere, og jeg har også mere det der oksebouillon. Så jeg kunne godt have fortsat resten af måneden, det kunne jeg godt. Og så har jeg også masser af medisterpølse. Jeg har 6-7 stykker super medisterpølse. Og jeg har også 1 kilo parfum. Jeg har også 2 fortsat. Yes, jeg synes ikke, jeg skal gøre det, fordi hvis jeg starter på mine 50 dage ikke købt noget, så er det er næsten 2 måneder. Så skal jeg altså lige have 14 dage, små 14 dage nu, hvor jeg kan småhandle, fordi hvis jeg gør det her, så er der altså 50 dage, og jeg ikke må gå i Netto og i andre butikker. Jeg kan ikke købe en is, jeg kan ikke købe en pølse, så... Yes, og skål på det. Jeg har lige, det tror jeg drikker resten i aften her, fordi så kan jeg sælge den her flaske i morgen også. Yes, jeg har så fuldført, jeg må så se, og den er jo 8:30 nu. Og når jeg uploader det, så klokken 9. Jeg køber ikke noget dag. Så jeg har faktisk fuldført det, at jeg ikke køber noget 20 dage. Og skål på det. Dage, det virker lang tid. Det virker uoverskueligt, men når der først er gået sådan 6-7 dage, så er der lige pludselig jo ikke mere end sådan 14 dage tilbage. Men når man står lige startet, og der er 17 dage og sådan noget ting. Så, men det var heller, det var også efter noget tid, jeg fandt ud af, at det skulle være 20 dage. Men jeg vil lave en afslutningsvideo i morgen, inden jeg går Netto. Jeg har jo en playlist på de her videoer 20 dage. Jeg har lavet sådan en video hver aften med samme titel som det her. Det ligger på min playlist. Men jeg vil lige lave en sidste video i morgen til den playlist, at jeg faktisk har fuldført. Det gør jeg, inden jeg tager en Netto. Det kan være, jeg ikke lige oplever, for jeg vil gerne afsted lige med det samme. Jeg har ikke handlet 20 dage. Jeg vil gerne bare op. Jeg har været bad nu. Jeg er barberet. Jeg er klar til at gå ud af døren i morgen, når jeg vågner. Jeg skal bare leve vand i hovedet og... Så skal jeg til Netto have det der 2 mælk. Det finder jeg ud af, hvad jeg skal have i morgen. Yes, skal vi lave en lidt kortere video? Jeg har lavet meget video. Yes, jeg bliver bare Netflix. Kig så godt og kort.